Det startede før krigen med en cykelforretning og en mand med masser af idéer. I dag sidder tredje generation så ved bordenden i familievirksomheden, og kunderne kommer fra det meste af verden. Fast arbejde er denne gang taget til Jema i Sal ved Bjerringbro. Sælgerne taler alverdens sprog. Produktet er transportør til korn og liftborer til industrien. Samlet under en hat med navnet Jema. Det vi producerer, det er ikke noget andre giver os tegninger på. Vi udvikler og konstruerer tingene selv. Jamen, det vi laver, det er jo det udstyr, der skal til at transportere fra landmandens vogn og så op i hans opbevaringsfaciliteter. I det her tilfælde så 2 siloer. Men det vil sige, at den her ritler, der kommer op her, som det hedder, og op i kopelevatoren, som går op her, og den ender så op i en ritler, der går til hver af siloerne. Og på den måde kan landmanden så få sit korn transporteret fra vognen op i siloerne. For at vi kan udvikle vores egne produkter, så kræver det, at vi har et tæt samarbejde med vores kunder i alt, hvad vi gør. For mig personligt er kundekontakt det vigtigste. Og så klart, hvis du har nogle resultater også, så er chefen også glad. Så det er altid godt. Produktionen er delt op i 2 afdelinger. Jema Agro og Jema Lift. Sådan en som den her, den er her i en dags tid. Omkring en dag. Det er ganske spændende det her, at få sådan noget her til at virke. Jeg er så heldig, så det er mig, der ser det færdige produkter. Har du tal på, hvor mange borer du har monteret efterhånden? Nej. Det er 300 om året eller sådan noget her? Ja, sådan cirka 300 om året i 6 år. Thank you for the confirmation. Agroafdelingen har mest travlt hen over sommeren, når landmændene skal høste. Så derfor kan de ansatte fungere i begge afdelinger. Men altså, vi kan godt finde på at låne nogle folk af hinanden, når vi er sådan lidt presset i nogle situationer der. Går det? Det går fint. Det går rigtig godt. Er det det, der er forcen ved det her? Ja, det vil jeg sige. Altså, vi kan lynhurtigt få en mand eller 2 mere på noget, der skal hurtigt ud af vagten. Navnet Jema er en sammensætning af Jens og Marie med efternavnet Pedersen. I dag sidder deres barnebarn på direktørkontoret med udsigt til det hus, hvor det hele startede før krigen. Min farfar han havde jo den her cykelsmed, og min farmor havde et brødudsalg. På et tidspunkt så var det meget svært at skaffe cykeldæk. Det kunne min farfar i hvert fald ikke. Og så i stedet for at lave cykeldæk, så fandt han ud af, at ud af gamle bildæk, der kunne man standse sådan nogle meget små rondeller. Og de små rondeller kunne han simpelthen sætte på en ståltråd, og så på den måde lave et kunstigt cykeldæk. Og det var der det hele startede. Hele den idé med det cykeldæk og de der rondeller ud af gamle bildæk, kommer han så på igen på et senere tidspunkt, hvor en landmand her fra området kommer ind og spørger til et problem, han har. Han skal have fyldt en silo med korn, og da han ved, at min farfar han har det der opfindergen i sig, så spørger han jo så ham. Min farfar får så ret hurtigt ideen om, at det der med en vejer, hvor der sidder nogle små rondeller, der er standset ud, at det må kunne bruges til at flytte noget korn. Og derfra har vi så kædeelevatoren, hvor det er nogle, i hvert fald historisk, nogle gamle bildæk, der bliver standset nogle lapper ud af, som sidder på en kæde, og så flytter kornet. Bedankt for befæstningen. Hvad er det, du laver? Jeg laver tromler til en kopelevator. Den kommer til at se sådan her ud. Så kommer der jo motor på her jo, og så kører den jo så rundt. Så regner med, at der kommer et bånd hernede, altså et rør ned der, hvor så kopperne de kommer, så kører korn med over. Det er et transportbånd til at ligge op, og så kommer der korn i. Og så der kommer sådan en gummis? Ja, gummibånd på. Det gør det. Så det her kornet kører op til? Op hen til noget elevator, ned i nogle siloer og sådan noget. Jeg er ved at lægge klar til at svejse forlængere sammen til vores korntransportører. Og de kommer i forskellige størrelser, forskellige længder. Og vi fik den her svejserobot sidste år. Og det gør, at omstillingstiden den er ganske kort fra den ene størrelse til den næste størrelse.
Ja, nu ved jeg, hvor mange svejsninger der er i en. Der er 270 svejsninger i en. Det har for eksempel talt nogle af de første gange, jeg lavede dem. Så der er jo lidt i det, jo. Men ja, så tænker man på, hvad skal vi lave i eftermiddag, eller... Hvor skal du ind på ferie? Og... Ja, lige nøjagtigt. Hvor skal vi igen med campingvogn, for eksempel, ikke også? Ja. Jens Peters farfar var en fremsynet mand, så i 70'erne opførte han de produktionsbygninger, der også fungerer i dag. Tredje generation har bibeholdt placeringen i Sal, midt mellem Silkeborg, Viborg og Bjerringbro. Vi har jo ikke nogen motorvej tæt ved her ved Viborg, men vi har det nok lidt sådan, at når Grundfos i Bjerringbro, de kan flytte det antal lastbiler, de gør fra Bjerringbro, som trods alt kun er 5 km herfra, så er vejene nok også gode nok til os. Selve transportøranlæggene laves i en slags byggeklodser, der først samles hos kunden. Derfor kan det også være vanskeligt at fornemme præcist, hvor alle smådelene hører hjemme i det store spil. Samtidig så har vi været det her muligheden for at komme ud og se nogle færdige anlæg, eller måske hjælpe med at montere. Jeg var selv i Belgien sidste år, og så får man det her et godt indtryk af, hvordan det hele hænger sammen. Typisk så vil man sige, at så et anlæg som det her, det tager 80 tons i timen. Og det er alligevel en slat? Det er en pæn størrelse sådan her i Danmark, ja. Vielen Dank für den Auftrag. Kan du huske i gamle lavvagn, når jeg hjalp dig? Ja. Så stod vi faktisk lige her i hjørnet. Det gør vi. Der var en presser, kan jeg huske. Jeg fik lov at sætte sådan nogle lejer i på et tidspunkt. Vagn Johansen har været hos Jema i 26 år. Han husker ganske godt, dengang Jens Peter Pedersen var 10 år og kom på fabrikken for at give en hånd med. Så kom han jo over efter skoletid og sådan noget, så hjalp han med at fik samlet nogle maskiner og sådan noget, og vi hjalp hinanden med det. Så lærte han jo at samle nogle maskiner, og så han bygget op hele vejen igennem. Har du nogensinde forestillet dig, at det var ham, der skulle blive din chef? Nej, det har jeg godt nok ikke. Ikke lige i starten. Men jeg kan se nu her, det er jo fint nok, han er blevet. Jema Lift producerer udelukkende til det danske marked. Derimod har Jema Agro haft gang i eksporten i mange år. Især Østeuropa er et stort marked. Men mine kunder ligger så i Tyskland, Holland, Belgien, Spanien. Det er så min største område. Den største det er Tyskland. Der har vi rigtig mange kunder. Og så min kollega har så Østen, og så er der en anden kollega, der har så Skandinavien og Frankrig og England. Så er det lidt blandet. Men vi har alle sammen vores egen område. Er det sjovt at sælge sådan noget her? Ja, det er det. Hvorfor? Jamen, der er en masse udfordringer i at projektere sådan noget, få det til at være det rigtige, og så få det til at passe sammen økonomisk også jo. Det er ret væsentligt også. Så det er det. Det er sjovt. Sidste år fik virksomheden en ordre til Saudi-Arabien. Et containerskib skulle laves om til en sejlende stald. Ja, sidste år i 2010, der var han så klart vores største kunde, fordi vi leverede et projekt. Skibet bliver først søsat en gang senere her i 2011, men på nuværende tidspunkt, der tyder det på, at det hele går, som det skal. Og vi synes, at det er en kanon god reference, og vi glæder os selvfølgelig til at skal ned og besøge skibet, når det kommer ud at sejle. Her er en ordre til Tyrkiet klar til at blive ekspederet. I dem her 1 meters, der skal 32 med til at være maskine. Så det er sådan helt samle... Det er et helt sammensæt, man kan sætte sammen og gøre på mange forskellige måder. Jema lagde for et par år siden en plan for fremtiden. En krise kom på tværs, og her i 2011 våger de igen at rette blikket fremad. Så hiver vi jo de gamle planer op af skuffen, og heldigvis kan vi jo se, at de strategier, vi lagde for 3-4 år siden, rigtig mange af delmålene har vi alligevel nået, til trods for, at vores salg har været faldende. Vielen Dank, auf Wiedersehen. I dag hører Jema til i